Indlem hende i menighed og bevar hende i dit samfund, både her og hisse. Og så vil jeg læse lidt op for jer, hvad der står i Bibelen omkring dåben. Jesus Kristus har sagt, mig er videre af magt i himmel og på jord, og derfor hjælper alle folkeslagene til mine disciple, i det I dømmer dem, i faderens og sønnens og helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer. Og se, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Og evangelisten Markus skriver, og det var nogle små børn til Jesus, for at han skulle røre ved dem. Disciplene truede af dem, men da Jesus så det, blev han vred og sagde til dem, lad de små børn komme til mig, det må ikke hindre dem, for Guds rige er deres. Sandelig siger jeg, den der ikke modtager Guds rige, hvis det lille barn kommer til det ind. Og jeg tog det barn ind.